Øj! Igen. Jeg skal nok tage den anden, hvis du ikke sender ham igen. Kom her. Frank, det var mig. Jeg nåede ikke at få den filmet. Nej, den ligger lige der. Totalt død. Sådan! Øj, Frank! Ja. Ej! Ja, gav i røven. Jo. Smukt. Øj! Smukt. Ej! Der, den er død. Jeg går lige ud og henter den. Ja, den har fået bank. Jeg tror, den gik på stivvinger. Jeg tror, den er død.